Tjena. Tjena. Oj, tjena. Ja. Fan vad drygt. Hallå? Nå, hej. Hej. Jeg kommer fra Holbæk, og jeg er her for... du ringede efter mig. Nej, jag har tänkt efter mig. Jo, det tror jeg helt sikkert, fordi... kan du ikke huske, du slog det der mærkelige nummer, og så sagde du ville have en helt. Og så kommer jeg her, og så skal jeg hjælpe dig. Nej. Det tror jeg nok. Nej. Jo, men du siger, at jeg er helt dansk. Ja, jag hör det. Nå? Nej, jag har inte ringt efter någon, men jag tänker inte släppa in någon heller. Nej, det behøver du, men kan du, nå, du kunne høre, jeg er dansker. Hvordan? Va? Hvordan kunne du høre, jeg er dansker? Vadå danska? Nej, hvordan kunne du høre, at jeg er dansker? Ja, det hör jag. Nå, men hvordan? Ja, vad ska jag göra med det? Du är dansk, okej? Nej, altså, hvordan? Gullerødder smøghætte. Hvordan kan du høre, jeg er fra Danmark? Er det ikke mærkeligt? Kan du ikke høre? Undskyld, hej? Va? Nå, så er det noget helt andet jo. Ja, nå. Men, okay. Fuck. Varför ringer du på min dörr? Men, nå. Men, jeg forstår ikke, hvad du kan sige. Ja, jag förstår inte varför du ringer på min dörr. Nå, jeg forstår ikke, hvad du siger. Rigtigt. Nej, okej. Undskyld. Ja, nej, det är lugnt. Er det okay? Att du ringer på min dörr, ja, det är lugnt. Nå, er det okay? Ja. Ej, det er godt. Ej, du er rigtig god, mand. Ja. Ej, du er rigtig god, mand. Tak skal du have. Men du må have et godt liv nu. Ja, vi ses en gang. Ja. Ja, farvel. Hold nu.